August, du skal ikke den vej. Sidste gang. Kommer du igennem? Der var du jo. Sidste gang. Sidste gang igennem, ja. Så. Sidste gang. Ja, der er en, der bakker derovre. Pas på. Nej. Dit bak. Hej. Så, skal vi gå hjem og få frokost? Nej. Vi skal hjem og have frokost, skat. Ja, frokost. Og så kommer mor hjem. Ikke? Og så skal du have en lur. Ja, en lur. Står du oppe ved træet? Ja. Træet. Pas på. Går der den anden vej nu? Så. Ja, der var en, der cyklede der. Så går vi hjem.